has like big mirrors, like bigger than a human body. Damn. Den her trimmer, den er super elendig. Og det er lyden på telefonen også. Det skal nok gå godt. Hvad siger du? Det minder mig om Cambridge. Cambridge? Ja. Det kan da godt være. Er det ikke det, det hedder? Nej, hvad hedder det? Det der sted, vi var i London. Camden? Olivia og Rebecca, de skulle shoppe, og det skulle jeg virkelig ikke. Så nu har jeg lige fået lov at gå lidt for mig selv. Det er ganske okay. Det slår i hvert fald at stå og kigge på tøj i en tøjbutik. Det gik ikke. Hej! Cool, vi er på vej hjem. Og vi sad i en sporvogn. På et tidspunkt så kommer der nogle fyre ind i nogle... Det er faktisk dem her, I kan se lige her. Og jeg sagde til pigerne, det kan godt være, at vi skal sørge for, at vi har fået tjekket ordentligt ind. Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Pigerne hører det som om, vi skal ud, hvilket så betyder, at de går ud, og jeg kører videre. Så nu skal jeg stå og vente på dem i 20 minutter, ser det ud til. Der er ikke nogen bog med. Hallo, Issa. Hvad for noget? Stod du af for at vente på os? Om jeg står af for at vente på jer? Ja. Ja, selvfølgelig. Vi kom tilbage til hotelværelset. Vi skal have det gjort rent, fordi det var ikke gjort rent, da vi kom. Så Rebecca og Olivia er oppe i noget jacuzzi, som forhåbentlig er gjort rent på et eller andet tidspunkt. Og så benytter jeg lejligheden til at finde ud af, hvor vi skal spise i aften. Så vi aftaler, at jeg lige kigger rundt, og så må vi se, om de vil have noget af det. I det mindste, så får jeg lov til at gå en tur. Jeg har fundet enormt mange spisesteder. Om de vil have nogle af dem, det vil vise sig. Om ikke andet, så er det begyndt at regne lidt. Og jeg har næsten lige postet en video, hvor det stort set handler kun om regnvejr. Så det tænker jeg ikke, det skal spille en helt stor rolle. Så hvis ikke jeg slutter videoen her, så bliver det næste klip af, at jeg